Jeg udgav den her bog i 2002, kopisikring af tryksager. Da den er udgået for forlaget, så har jeg scannet hele bogen og lagt den op på min hjemmeside, så I kan downloade den frit. Men i og med, at scanningen jo er en kopi af det her, så er der mange ting, man ikke kan se. Derfor så laver jeg lige den her lille film. På forsiden er der folietryk. I kan se, det skinner i lyset, og det kan man selvfølgelig ikke se på en kopi. Inde i bogen er der flere ting, som man heller ikke kan se på kopien. Noget af det, som jeg lige vil nævne, det er denne her på side 51. Kigger I på kopien i PDF'en, så vil I se, at der står kopi heromme bagved. Men det gør der altså ikke i original. Bladrer vi videre til side 52, så er der nogle eksempler på foliepræg i forskellige farver. Der er en rød folie her, og der er en kinegramfolie, og så er der en almindelig guldfolie hernede. Det kan naturligvis ikke ses på kopien. Der skal man også have originalen for at se det. Her de to eksempler på billetter på side 56. De indeholder også folietryk på originalen, og det kan selvfølgelig ikke ses på kopierne. På side 57 er der eksempel på folietryk og foliepræg med relief. Den her kan du godt se på kopien. Den her kan man faktisk også se lidt. Men det, der er forskellen på de to, det er, at den har præg et relief. Og det betyder rent faktisk, at hvis man bladrer om på den næste side, så har de sat sig sine spor der. Denne her præger igennem på den anden side. Det kan være lidt svært at se her i på filmen, men man kan måske lige ane, at den er der. Og det betyder, at man skal ikke have placeret noget vigtigt tryk på den her side, så vil det blive ødelagt af den. Det samme gør sig gældende her. Man kan faktisk godt se, at foliepræget fra den ene side, det kan ses på bagsiden her, som et lidt blankere tryk, hvis der er en flade på der. Går vi over til side 59, så er der blindpræg. Og det er sådan noget, så nu bliver filmen da fuldstændig helt skarp, uskarp. Autofokus. Sådan. Her er der blindpræg. Der kan være et sejl eller nogle figurer. Og det kan man kun se på originalen, som et relief i trykket. Der papiret er simpelthen presset i form der. Det kan virke eksklusivt på en tryksag. Det kan naturligvis ikke kopieres. Igen præger det den anden side, så hvis man har lagt et andet et billede på her, så bliver det altså ødelagt af det her præg. Noget af det sidste, vi lige kan se, det er partielt UV-lak på enten det hvide papir eller på et tryk sort baggrund i det her tilfælde. Det virker rigtig godt på begge eksempler. Igen kan det kun ses på originalen her og ikke på den kopi, som ligger i form af en PDF på min hjemmeside. Det var det. Kopisikring af tryksager. Et stort emne. En lille bog.